Velkommen til Hire Cars. I dag skal der ske sindssyge ting. Det er sådan, at René han konstant skriver til mig: hey, skal vi ikke tage til Zolder i Belgien? Der er noget driftkursus. Der er jo kommet ned og køre på sådan en våd p-plads, og så lære noget omkring skødsilens og så videre. For René har alle dage været rigtig, rigtig god til at køre track day. Og det med at sådan køre sidelæns, det er ikke sådan hans spidskompetence. Det skal vi lade om på nu. Det er sådan, at jeg har arrangeret sammen med de andre Hire Cars gutter, at Frederik Dahlberg, pissedygtig drifter, med fed BMW, med V8 og kompressor, han står klar på Motorsportcenter Fyn. Om lidt andet kommer René, og han aner ikke en skid om, hvad der skal foregå. Det her, det bliver en vild dag, hvor vi skal overraske René for fuld hammer. Og hvem ved, når dagen er omme, måske René er blevet professionel drifter. Måske ikke. Det får vi at se. Jeg glæder mig, så hæng i. Nå, vi nåede lige jeg nåede lige at modtage min nye vinterjakke, og René er lige parkeret ude på P-pladsen. Jeg glæder mig helt sindssygt til den her dag. Kan det være? Hej. Det er sindssygt for at se det, for det vildt, ja. Okay, så. Er det fedt? Engel. Okay. Ej, jeg ved ikke, hvad det er. Ja, ikke? Ja. Chef. Ja, chef. Hvad er det, Jeg havde overraskelser. Men det er en god en, det er meget, det er ikke så slemt. Og nu skal du heller ikke, vi skal ikke til New York og sådan, så det er ikke... Jo. Ja, Jeg har valuta med. det er hvad du har passet. Ja, helt lort. Det jeg har forsøgt at etablere i dag, det er det, som jeg tror, du vil kalde for en god dag. Fedt. Ja, ikke? Jo, for der sker jo aldrig noget i mit liv. Nej, du piskeder dig altid. Ja, så det er fedt. Jeg vil gerne lægge hårdt ud, men nu jeg ved, du sætter pris på. Nice, nice. Det er jo wienerbrød. Ej, ja, det er de gode. Ja, det er jo spændende over. Ja, jeg er vild med spændende. Ja, det ved jeg, du er. Ja. Ja, det er svært valg, det der, var. Kan man ikke bare køre en halv eller hvad? Jo, vi deler. Og så skal vi faktisk køre nu. Nu? Ja. Du må godt spise. Du må godt spise i min bil. I din bil? Ja. Fedt. Er du glad for det? Ja, ikke? Jo. Det du ikke ved, René, det er, det her det er overraskende, det er, at du fik en spandau. Ja, tak for det. Jo, så det, Jamen, hvad er det, hvis man bare må spise i bilen? Det er fint. ja, det var det. Tillykke, René, i dag må du spise i en anden bil. Ja. Det var så det. Nå, jamen det der skete, nu vil jeg jo rykke afsted, og der er jo indlagt sådan en lille bitte surprise-ting, Fedt. fordi vi har en trailer med. Ja, det kunne jeg se. Fed trailer i øvrigt. Det er din. Ja, den er topfed. Jeg kører med, men du har. Jeg kørte den hjem fra Fyn. Jamen, jeg har været oppe i Lauke. Nå, jeg er i fucking Helsinki. I Klim. Ja, safe. Eller Klim. Ja. Jeg spytter, når jeg siger det. Ja, Klim. Jeg troede måske lidt, jeg vidste, at vi skulle, men det gør jeg så overhovedet ikke nu. Hvad troede du, vi skulle? Skal vi ud og hente en ny seng til Laura, eller hvad? Ja, nej, det er sjovt, du siger det. Jeg er derfra ved Aarhus Nord. Så vi Bare IKEA. Vi skal IKEA. Jeg elsker det her mest af alt, for jeg ved, at du hader ægte sådan noget. Ja. Ja. Lige så meget, som jeg selv vil gøre. Ej, jeg synes jo, det er hyggeligt. Det er jo dejligt, når man... Altså, egentlig kan jeg jo godt lide, når der er nogen, der planlægger ting for mig. Ja. Jeg bruger ret meget tid på at planlægge ting for alle mulige andre. Ja. Så det synes jeg, det er dejligt. Ja. Nå, altså, skal vi køre langt? Ja. Ja, og det, man kan sige, vi bliver Sådan rigtig langt. Nej, du skal ikke ringe hjem. Eller, jo, det kan det godt være. Det er jo næsten ikke ondt ind i hjertet, jeg giver dig lov til at spise kager ind i bilen. Det er der, man tager spændende nu. Ja, jeg skal fandme lære det. Det er hyggeligt. Jeg elsker at spise, når vi kører. Ja. Ja, det er min tip. Okay. Rookie mistake. Min mikrofon ligger nede ved dealeren. Så var det en snak med den. Med den ene øje. Det er virkelig en one-way conversation, det der. Mere interessant er den bare ikke. Bare spørg min hustru. Jeg har været her før. Ja, det har du. Du er spændende over jo. På hjernen. Ja, det var nok. Det er mig og så Kage, ikke? Det er ligesom sådan en 14-årig, det er sådan en 14-årig dreng, der er på stranden med klassen, og så er der nogen, en af pigerne, der spørger, om hun lige vil hjælpe
med, at hun kan få solcreme på ryggen. Ja. Helt uskyldigt. Sådan er det med mig og Kage. Ja. Du ved, når det er der, ikke tænk på andet. Nej. Nå. Nu kan jeg se. Nu er vi altså på Motorsportcenter Fyn. Det ville være, du skal lade med at spise mere, René. I forhold til video. Det skal du ikke blande af. Har du nogen som helst idé om, hvad der skal ske nu? Nej, altså overhovedet ikke. Altså, nej. Jeg fatter ikke en skid. Der er jo vådt, og der er... Nej, overhovedet ikke. Når der flyver droner over os. Prøv lidt. Nej, det er Dalberg! Ej, hvor fed! Jo! Skal vi køre Sealands? Det er det, du skal i dag. Ej, hvor fedt! Du skal i driftskole med Frederik Dahlberg og Niels B. Hold kæft, man. Det er fandme luksus. Er det ikke fedt? Jo, er du sindssyg? Og så i solskin og regnvejr. Ja. Fuck, hvor fed! Ja. Ej, den har jeg godt nok. Der tog du røven på. Den har jeg sgu ikke. Den er overhovedet ikke luret. Som I slet ikke. Nej. Det, jeg skal se, om jeg kan lære René i dag, det er at lave det perfekte drift. At køre drifting, det er lidt en kunst. Man skal sørge for, at man har sit fodarbejde i orden. Der er jo 3 pedaler at vælge imellem, og du skal bruge alle 3. Også en gang imellem på én gang. Du har en hydraulisk håndbremse, og så har du selvfølgelig gearne, som du skifter op og ned i. Jeg vælger at give René det, der egentlig er den letteste udfordring, nemlig at starte driftet med at aktivere den hydrauliske håndbremse. Den kan blokere begge baghjul, og ved du så på samme tid drejer i rattet, så vil bagenden på bilen skride ud. Han kører ned ad langsiden, og dernede i bunden, der kommer det, vi kan kalde for et sådan knap 180 graders sving. Det er nok i virkeligheden 170 grader. Vi giver lige René Mammen et par runder med Frederik Dahlberg bag roret. Så går starten, og han går ikke, som han fik besked på. Sådan der. Så fik han ligget perfekt sammen. Det kan René ikke bruge til noget som helst. Men det som... Jeg elsker bare at se drifting. Jeg burde fortælle alt muligt lige nu, det ved jeg godt, men jeg synes bare, det er det fedeste i hele verden der. Det er René, han skal prøve på at lære. Det er ligesom noget med koblingen. Og den hydrauliske håndbremse og styrudslag, og så gas. Mens jeg sidder ved siden af Frederik Dahlberg, bliver jeg enormt overrasket over, hvor meget man skal holde styr på. At man både skal koble ud og trække håndbremsen og gear ned og give den ind på kassen og gas igen og prøve at dappe den lidt på koblingen, og der er virkelig nok at se til. På vejen ned mod det her sving, der er det kunsten, det er ligesom for bilbragt. Sidelæns og så ned i fart på samme tid. Have den rigtige vinkel ind igennem svingen. For så er du også den rigtige vinkel ud af svingen. Det er ligesom det, der er sådan en grundlæggende kunst. Det er det, vi gerne vil lære René af. Det er sådan, vi skal høre René, hvad han siger til det. Hvad så, chef? Ja, er det ikke det? Hvor er det også latterligt, at vi ikke bare kører drifting? Altså, hvad er det? Der er godt nok sådan lidt meget arbejde. Der er nogle justerede pinde her og der. Sindssygt. Slæver rimelig godt. Ja, ikke? Ja, sindssygt. Er det du? Og det er så nu, jeg bliver sådan helt vildt tavle, for det er nu, du er bare sådan, du er fuldstændig sejt og klar og alt muligt. Ja. Men nu skal vi frokost. Nå, ja, det er også okay. Det tager vi det med. Er det rigtigt? Og så er det med René Mammen bag roret. Chef, du kommer ikke til at skuffe mig, vel? Det tror jeg. Så er det René Mammen, pro drifter.
Altså, René kan jo godt køre bil, og jeg håber af hele mit hjerte, at vi kan lære ham noget drift. Han er lige ved at fatte den håndbremse der. Og stille og roligt nedad, som aftalt, og så håndbremse. Håndbremse. God start. God start. Er der ikke blokeret? Nej, præcis. Og vi stiller os op, så vi står sådan rimelig sikkert. Sådan der. Det var... Hvad er chancen for, at han lærer det? Det tror jeg sgu godt, han kan. Han skal lige lære det med at slippe ret, og så lige forstå arbejdet mellem kobling og hydraulisk håndbremse. Jo. Han skal lige, du ved, der er ikke nogen grund til. Man vil gerne bide i fronten, og det får man altså ikke ind på græsset. Men jeg tror... Det bliver bedre for hver gang. Jo. Kommer han lige sidelæns ud der, eller hvad? Da jeg selv kommer bag rattet, synes jeg egentlig, det er lidt nemmere, end jeg måske har regnet med til at starte med. Noget nemmere, end når man har prøvet at gøre det i en almindelig bil. Noget, der er sat op til det, det virker bare bedre. Det bliver bedre. Det er en vild følelse med den der hydrauliske håndbremse. Det kan jeg altså godt regne med. Der, håndbremser. Ja. Okay, nu kommer han satan ind med fart. Ja, det var sgu tæt på. Det var næsten optimalt sådan en entry på vej ind i svingen. Der skal lidt mere gas på vej ud af svingen. Sådan. Ja, det skal der. Det vil bare holde på gas. Ja, der skal holde mere gas på vej ud af svingen, for den har også fået noget greb. Asfalten er ved at være tørt op nu. Sådan der! Så kan gas! Altså, jeg må sige, jeg er imponeret. Hvad synes du? Ja, jeg tror også, det er tid til, vi skal op og se noget kejlekørsel. Jeg kan gerne se 8-tallet fra René Mammen nu. Jo. Han får slået lidt græs i dag. Den kører simpelthen så meget forhjulene, for den kan slet ikke få greb. Du ved, når du kan dreje sig skarpt med sådan en bil, så den bare presser forhjulene afsted fremad, og det er lidt det, han døjer med. Og så er det også fordi, at det er pissekoldt, og asfalten er pissekoldt, og der er vådt. Det. Men det er vildt forvirrende, for nu prøver jeg lige at bruge håndbremsen. Det er bare det forkerte tidspunkt, men det er vildt forvirrende. Lige før at være perfekt der. Ja. Væk med den kejl der. Den skal ikke bruge til noget. Hvad så, René? Shit, det er svært. Ja, men det er helt sindssygt. Men det er virkelig skægt, man godt. Men det er ligesom om, sådan, man vil... Det vil give mening at gøre det første, men så ligesom bliver den sådan lidt for hysterisk.
Så er jeg bare Du idiot. skal, det er, når du er ved at snurre rundt, og så går du mere på gassen. Ja, men det Hold kan... nu spændt på hjulen, så er det meget nemmere. Ja, Jamen, det er nok Lave rigtigt. de hold det flydende med Det er gas. ligesom, Og, om den sådan, jeg får for meget fart på, og det er nok, fordi jeg ikke giver gas nok egentlig. der, Sådan, der, det er ikke spændt nok på hjulet. Nej. Ja. Nå, men det er fandme sjovt. Ja, ikke? Den er god til at lave julespil, det skal jeg fandme Ja, have. men det er pisse svært. Altså, Ja, det er svært. Det er sygt teknisk. ja. Nå, men det har været en fornøjelig dag indtil nu. Indtil videre er det en fremragende dag. Koldt, Ja. men fremragende. Ja, det vigtigste for mig var egentlig, at du kunne have en sjov dag. Det var skide sjovt. Ja, ikke? Og for helvede, mand. Mega fedt. Man kan godt mærke, ligesom med alt andet, så jo mere man øver sig, jo nemmere bliver det. Ja. Frederik Dahlberg, tusind tak, fordi at, du ville komme forbi. Tak fordi du turde og lånte mig en bil. Ja, Og fornøjelse. det var naivt. Ja, Og modigt. Og tak til dig, fordi at du har revet dag af klænderen. ja, ikke? Det var sætter stor pris på. Men tag og støt op omkring Motorsportcenter Fyn. Tag herned. Book nogle firmaarrangementer. Kør noget go-kart. Ha' en sjov dag hernede. Det betyder rigtig meget for dem. Og I får en fed dag ud af det.